Fedt band. Skam, der ikke er flere til at høre deres fede musik. Jeppe får en idé. Hvad med, at Billund Ungråd hjælper bandet? Vi kan dele flyers ud og sprede det gode budskab. Vi tjekker Billund Ungråd ud på Facebook og Instagram. Sammen gjorde vi forskellen. Vi løftede i flok, så vi kan skabe fede muligheder. Vi har midlerne, du har idéerne. Vi gør Billund Kommune til et bedre sted for ungdommen.